Det er bare, så man lige ikke kan forberede. Ja. Det vi skal lave nu, det er, at der kommer en hel masse ungdomspolitikere. Ja. Det bliver bare mega fedt. Så skal vi snakke med dem. Få fornøjelse, vi står i hallen. Derfor synes jeg, at det her stærke fællesskab, som vi skal gå sammen om, skal gå ind og regulere de største indkomster i vores samfund. Vi skal sørge for, at det bliver nemmere at være fattig, og det bliver sværere at udlede meget, som de største indkomster gør i vores samfund. Jeg synes, vi skal tage ansvar for hinanden, og det gør vi gennem socialisme. Altså, vi tror på, at beslutningerne skal træffes af dem, som det rent faktisk vedrører. At I rent faktisk ved mere om jeres liv, end jeg gør. I ved meget mere om, hvordan man driver en god efterskole i Skanderup, end jeg for eksempel gør. Det er derfor, I selv kan beslutte det. Det er også derfor, vi tror på, at I fx skal betale mindre i skat, fordi I ved meget bedre, hvordan I vil bruge jeres penge, end jeg ved, hvordan I vil bruge jeres penge. Hvad er det for en verden, vi drømmer om? Er det en verden, hvor vi bare bruger løs af klodens ressourcer, og så bare lukker øjnene og håber på det bedste? Eller er det en, hvor vi går sammen på tværs af lande og finder ægte løsninger på klimakrisen? Og jeg havde faktisk min allerførste debat som leder til det arrangement, der var sidste år, så det er fedt at være tilbage. Jeg vil gerne fremhæve ved Moderaterne og Umoderater, at jeg mener, at det vi gør anderledes og det vi gør godt, det er, at vi stiller de rigtige spørgsmål, og vi stiller dem i den rigtige rækkefølge. Jeg ønsker, at vi skal have en mere praktisk skole. Jeg tror, det er mega fedt at gå på efterskole og have en masse timer i kunst eller film eller adventuresport, hvis det er det, man er til. Det er også et sted, hvor, eller et samfund, hvor vi ikke er verdens dyreste med verdens højeste skatter, som Danmark er lige nu, for det kan vi se, at det fungerer ikke. Vi sakker bagud på grund af det. Jeg tror på, at klima er det absolut vigtigste spørgsmål på den politiske dagsorden. Jeg tror på, at hvis vi ikke leverer ambitiøs klimahandling politisk, så er der ikke nogen grund til at lave politik på alt det andet fede, som skaber en fed hverdag for jer. Jeg vil gerne være med til at gøre det skattefrit for unge under 18 at tage et arbejde. Så uanset om I ruller romkugler ned ved bæren kl. 6 om morgenen eller går med aviser i regnvejr, så skal I have lov til at beholde alle de penge, I tjener, indtil I fylder 18. Jeg har et spørgsmål, der er om eksamenerne, som vi kender dem i dag, om de skal afskaffes eller ændres. Fordi vi simpelthen synes, at vores folkeskole er kommet til at handle alt for meget om at træde op til en eller anden eksamen. Det synes jeg, vi skal lægge ud til skolerne i stedet for, at det skal være dem, der beslutter det. Fordi det er dem, der står ude i hverdagen og har med eleverne at gøre. Det er dem, der ved, hvad der fungerer derude. Det ved vi ikke inden for Christiansborg. Så ved I, hvad vi gør med vindmøllerne? Dem går vi ned, de forurener. De er også farligere end atomkraftværker. Atomkraft er så sikker, at det kan fælge det. Hey.